Jeg hedder Ole Boesen, og jeg er vejleder og korrekturlæser hos Opgavekorrektur. Så det kan derfor blive mig, du kommer til at samarbejde med, hvis du henvender dig til Opgavekorrektur for at få hjælp til din opgave. Jeg har gennem de sidste 3 år cirka arbejdet med omkring 250 studerende om deres opgaver på alle niveauer fra bachelor til Ph.D. og inden for næsten alle tænkelige fagområder. Så jeg har set lidt af hvert. Jeg vil her gerne have lov til at fortælle lidt om den ydelse, som vi kalder akademisk sparring. Det er og bliver en lidt ensom affære at stå over for at skulle skrive en længere skriftlig opgave, uanset om det er en bachelor eller en specialafhandling, og uanset om man er en eller flere om arbejde. Man er typisk en lille smule usikker på, om man nu opfylder alle de formelle krav, der stilles, for at opgaven ender med at blive bedømt tilfredsstillende. Vejleder er selvfølgelig den første, man bør spørge, men vores erfaring siger, at det ikke er altid med et helt tilfredsstillende resultat. Og man vender så tilbage til sit skrivebord, uden konstruktiv kritik og gode idéer til, hvordan man skal komme videre. Opgavekorrektur kan i den situation tilbyde det, vi kalder akademisk sparring, som kan give dig fast grund under opgavefødderne. Du får tilbudt et fleksibelt forløb med en af vores vejledere, hvor det er dig, der bestemmer indholdet af sparringen og det antal timer, vi skal bruge på opgaven. Det er dog vores erfaring, at nogle emner typisk volder de største vanskeligheder. Det kan være selve opgavens opbygning og balancen mellem de forskellige afsnit. Det kan også være forholdet mellem teori og empiri. Og endelig kan usikkerhed opstå, om der nu er en ordentlig sammenhæng mellem problemformulering og den konklusion, som opgaven munder ud i. Men som sagt, hele grundideen er fleksibilitet, og det er dig, der suverænt bestemmer, hvad sparringen skal indeholde. Forløbet vil typisk være en kombination af telefonsamtaler og skriftlig feedback i form af kommentarer til den tekst, som sendes til os. Her vil vi selvfølgelig pege på svagheder og komme med konstruktive forslag til, hvordan der kan skrives forbedringer ind i teksten, men vi vil også pege på de styrker, der måtte være, både for at styrke jeres selvtillid og for at inspirere jer til at bruge styrkestederne andre steder i opgaven. På den måde kan vi sammen sikre, at opgaveskrivningen bliver en god og tryg proces frem mod et tilfredsstillende slutresultat. Tak fordi du så med.